I den her video der vil jeg vise dig, hvordan du laver linjer, både med afsætning og indmåling. Jeg har allerede oprettet et projekt og er logget ind i projektet, hvor jeg har valgt en simpel kodeliste, hvor jeg kører med punkter og med linjer. Jeg starter med at stille min stav her på den her lidt bevoksede sti, hvor jeg gerne vil have målt kanten af. Og sørger for, at min stav den er lige. Så trykker vi på plusset. Og her i højre side af measure, der står et P for point. Den ændrer jeg til line for linje. Nu går vi i gang med at måle en linje, så jeg holder staven lige og trykker på measure. Og vi måler ind i 5 sekunder. Og så kan vi begynde at bevæge os videre til næste punkt, vi gerne vil måle. Vi trykker på measure. Og nu kan vi se på skærmen, at den har lavet en linje, hvor at vi har 2 punkter. Så bevæger vi os videre herned og laver endnu et punkt. Sørg for, at staven er lige. Trykker på measure. Når linjen den er færdig, så kan vi trykke på punkterne herude. Og så kan vi egentlig starte en ny linje, eller vi kan vælge, at vi vil indsamle fra den anden ende af på linjen. Så hvis vi siger start fra den anden ende, så kan vi se, at nu starter den op ved 1'eren. Så det vil sige, at hvis jeg bevæger mig herover på den anden side, kan vi se, at nu vil den fortsætte linjen, som om at det var op fra der, hvor vi begyndte. Det kan vi lige prøve. Så siger jeg measure her. Og nu kan vi så se, at linjen faktisk starter her, hopper hele vejen tilbage der, hvor jeg startede før, og bevæger sig herned af. Den rækkefølge kan vi faktisk ændre på, hvis det var, at der var noget, vi havde gjort forkert. Det vi gør der, det er, at vi trykker på pilen op i venstre hjørne. Og så kan vi hernede i bunden til venstre trykke på de her 3 linjer. Og vælge vores linje, vi har lavet med de 4 punkter. Vi trykker på den. Nu har den markeret linjen med blå for at symbolisere, at det er den her linje, vi skal til at enten afsætte eller ændre i. Hvis jeg trykker på de 3 prikker nede i højre hjørne, så kan vi enten fortsætte med at måle ind på linjen, eller vi kan sige edit. Og nu trykker jeg på edit. Og her har vi så mulighed for at ændre på rækkefølgen af punkterne. Så hvis vi hellere vil have, at punkt 4 egentlig skulle komme efter punkt 3, kan vi se, at nu laver den ligesom et L-form her på skærmen. Og den sorte linje er så den, der vil udgå, når jeg trykker på save. Sådan der. Så nu kan vi se, at nu starter linjen faktisk deroppe, går herned, hvor vi var, og så slutter af herover. Så det er den måde, du kan indmåle nye linjer på. Hvis du gerne vil afsætte efter en linje, som du allerede har indmålt, så kan du tage din linje frem her. Enten kan du trykke på skærmen direkte på linjen, eller også kan du trykke på de 3 prikker med linjerne på nede i venstre hjørne, og vælge din linje her. Når vi gør det, så kommer der det, der hedder en stakeout-funktion, som er den blå knap hernede. Så den aktiverer vi lige og siger stakeout. Så er der nogle forskellige muligheder for os på linjen her. Hvis vi kigger op i toppen, så kan vi vælge det, der hedder to line, hvilket vil sige, at vi skal finde vej over til linjen. Eller det, der hedder along line, hvor at vi kan måle ind langs linjen. Hvis vi gerne vil følge linjen, så skal vi bruge den her along line. Og nu kan jeg lige prøve at finde over til et punkt, som er herovre. Og lige nu kan vi se, at den har markeret den første bid af linjen
som hedder punkt 1 til 2, eller A til B kalder den det også. Og her kan jeg så bladre med pilen over til, at nu er det her, vi står, og jeg vil egentlig gerne finde over til punkt 3. Lige nu står vi ved punkt 4, og den lyser sådan, at der er vi egentlig der, hvor vi skal være. Så lad os prøve at bevæge os langs linjen. Så kan vi se her, hvis jeg begynder at afvige fra linjen, enten til den ene side eller til den anden side, så vi følger linjen her, og så kan vi faktisk bevæge os langs linjen og kontrollere, at vi følger den. Så her vil vi kunne slå nogle pæle i jorden, hvis det var det, vi skulle markere, eller bruge en vejmarkeringsspray. Så vi bevæger os langs linjen, og nu nærmer vi os punkt A her. Nu sætter jeg den til, at vi skal bevæge os på det næste stykke opad mod punkt 2. Og her vil vi gerne køre et offset. Og her bruger vi så stadigvæk den funktion, der hedder along line. Så hvis vi begynder at bevæge os opad, så kan vi samtidig så sige, at vi bevæger os et offset over til linjen på 1 meter. Og der kan vi se offsettet på den midterste heroppe i midten af de mål, den viser. Lige nu viser den 1 meter og 1 centimeter. Så det er lige omtrent her, hvis jeg kan holde staven sådan helt lige. Samtidig kan vi så også se, at vi er ned til punkt B, som er det, vi har kaldt 3, har 0,7 meter. Og hvis vi hellere vil se, hvor lang afstand der er op til punkt A, kan vi vende den om ved at trykke på den heroppe. Det kan vi bruge, hvis det er, at det er vigtigt for os at skulle finde ud af, hvor lang afstand er der op til det punkt langs linjen. Så det kunne være, at vi vil køre et offset på 1 meter til det punkt op. Så der bevæger vi os langs linjen og venter indtil vi er cirka 1 meter fra punkt A. Der kan vi se, at nu er vi på 0,9 meter. Jeg vender mig lige om, så I også kan se mig. Og så skal vi lige lidt væk fra punktet. Der kan I se oppe i venstre hjørne, at vi nu er 1 meter og 4 centimeter. 1 meter og 2 centimeter. Så det er lige her omkring, hvor vi skal holde staven lige. Og så kan vi så se, hvad offsettet det er til linjen. Der har vi cirka 6 cm, hvor jeg lige lægger lidt skævt for linjen. Så her kan vi altså sådan stille og roligt shoes os frem til, hvor det er, vi gerne vil være. Nu lægger vi på linjen, men 99 cm, 1 meter til punkt A. Så her vil jeg så også kunne slå en pæl ned, eller lave et kryds, og så sige, nu er der præcis 1 meter op til punktet deroppe, og vi lægger langs linjen. Så det er altså den måde, hvor vi kan skifte mellem, hvad det er, vi gerne vil afsætte efter, og skifte rækkefølgen. Så enten, for at summere op, så kan vi måle til linjen, det der hedder to line, så den vil altid guide os over til linjen, så vi kan følge den. Og along line, det var, hvor at vi tager en stump af linjen, og på den måde så kan køre et offset enten til selve linjen, eller til et af punkterne på linjen.